Chop Chops køkken. Her på denne udsøgte fad fra Ecuador har vi først en marineret reje med ingefær, hvidløg, lidt balsamico glacé, som er sødet og fed balsamico, med 5 forskellige slags kerner, som er tørristet og vendt i soja. Hjemmebagt rugbrød med en creme af creme fraiche og karry fra Marokko, fint snittet salat, kogt æg og purløg. Denne mad er også på hjemmebagt rugbrød. Det er hønsesalat, som består af 6% drænet creme fraiche, hvid asparges, svitset champignon, bacon og naturligvis kylling, lige med et stykke bacon på toppen og persille. Herover er der fint hakket gulerod med basilikum, et par oliven, en cheddarost med chili, hjemmebagt pesto fra Italien, artiskokcreme, en soltørret tomat, lidt gedeost, tomatpuré fra Italien på tube, og så er der et par saltristede mandler direkte fra Marokko, grønne asparges, let kogt, drysset med maldonsalt og bundet af parmaskænke, friske jordbær, hjemmebagt rosmarinbrød, en tomatsalat af små faste cherrytomater med forårsløg, hertil farmors frikadeller, naturligvis smørstegt og med hjemmesyltet agurksalat. Velbekomme.